gang, og jeg vil lade Jes starte. Det er lidt et samarbejde mellem Jes og mig, det her. Så, men jeg vil lade Jes prøve at introducere det, der foregår der. Goddag. Jan og jeg vil tage lidt her i de sidste fremtid, Jan, et par måneder. Ja, 2-3 måneder. Hvor vi har talt om at udvikle 2 nye hjemmesider. Ja. Så 2 hjemmesider, der har det tredje testamente i fokus. Og vi bliver enige om at gøre det på en på engelsk og en på dansk. Så den I ser her, det er den engelske version. Og de er faktisk begge 2 gået i luften her i den her uge. Så det er helt nyt. Og den på dansk, skal vi prøve at få den frem? Den er der. Så de er strukturelt set, så er de fuldstændig ens opbygget. Men der er selvfølgelig indimellem, er der nogle små variationer. For eksempel her kan I se i den danske version, der kan man så downloade de 2 nyeste numre. Nu kan I ikke se hele siden, men de 2 nyeste numre er den nye verdensimpuls. Og siderne, man kan sige, hvem er så målgruppen for de her 2 sider? Ja, målgruppen det er primært mennesker, der ikke ved noget om det tredje testamente og åndsvidenskaben i forvejen. Så det kunne for eksempel være mennesker, der har været til en udstilling og fået et par brosyrer, og så har lyst til at læse mere, eller måske har hørt et enkelt foredrag. Så de er bygget op på den måde, at der er en introduktionsdel, hvor, hvis vi prøver at klikke der, hvor man klikker der, så er der 2 undermenu, nej, der er 3 undermenupunkter i dansk, og der er 2 i den engelske. Men hvor man dels får den første side, der handler om Martinus åndsvidenskab, meget set i lyset af at de profetier, der er i det nye testamente om åndsvidenskabens komme. Og så en anden side, der er ligesom meget i nogle meget godt punktform, ligesom fortæller om hovedpunkterne, hovedfaciterne, kan man sige, i verdensbilledet. Og så er der det næste hovedmenupunkt. Ja, der er den sidste, der er 10 guldkorn. Det er, der kan man sige, det er sådan lidt længere tekster, det er taget fra. Altså alle de her tekster, det er sådan set ikke nogen, der er nyudviklet. Det er alle teksterne, de ligger der i forvejen som i høj grad som brosyrer. Og nogle af dem ligger også på, der er en dansk, i Sverige der er der en dansk hjemmeside også, som hvor det også er taget noget af det fra, som blandt andet Rolf Elving har lavet på. Så man kan sige, at de her 10 guldkorn, det er sådan hoved, også igen hoved, nogle hovedemner og nogle hovedtemaer inden for åndsvidenskaben, som bliver præsenteret kort. Og så med hensyn til Martinus, om den punkt, der hedder forfatteren, der er dels, altså man kan sige, at de begge sider, de er så meget koncentreret om Martinus' åndelige indvielse, hans, som vi fejrer i dag. Og det var den ene side, og den anden side, der er taget fra et stort stykke fra, eller nogle stykker fra omkring missionsfødsel. Så er der nogle artikler, der er dels artikler, altså man kan sige, det der er faktisk artikler og tekster. Så der er dels artikler om Martinus, og så er der nogle tekster. Men alt der alt det der, alle de tekster, der bliver præsenteret her, det er Martinus' egne tekster. Så der kan man så læse, hvad Martinus selv skriver, hvordan han formulerer sig. Vi kan se, hele fortællingen til livets bog ligger. Så det punkt, der hedder litteratur, der er der så en kort præsentation af litteraturen, og altså dels, man kan lige få et overblik der på den første side, så kan man læse mere, ikke voldsomt meget, men man kan lige få en introduktion til de enkelte bøger. Og det er både de store bøger, altså livets bog selvfølgelig, og det er i verdensbillede, men også logik og bisættelse, og så de små bøgerne. Og så det sidste menupunkt, det er symboler. Og det er ikke alle symbolerne, vi har taget med i den her omgang, men vi har taget nogle udvalgte symboler. Så hvis man scroller lidt ned, så kommer der så et antal symboler, 6-8 symboler, 12 symboler, og så for hver symbol kan man så læse en introduktion til et pågældende symbol. Altså ikke en introduktion, som Martinus har lavet, men en introduktion, som Rolf Elving har lavet. Så det er sådan i alt korthed. Der er nede i bunden af hjemmesiden, der er der så, hvis man går helt ned,
i bunden, der står der noget hernede i footeren. Der står så noget om det tredje testamente, og man kan, der er en formular, man kan stille spørgsmål, og man kan abonnere på en nyhedsbrev, den slags. Vi skal måske også lige nævne, det på forsiden har du lagt fire film ind, fordi det har været så svært at forklare. Folk påstod det for få år siden, at man kunne ikke forklare, hvad det var. Og så har vi bevist det ved at sige, at man kan forklare på 20 sekunder, 2 minutter, 5 minutter, 15 minutter og 35 minutter. Og det er der en lille smagsprøve på. Ja, du kan lige prøve bare lige kigge på 20 sekunder, det får en smagsprøve. Forklare på 20 sekunder. Har du da ikke noget lyd på? Der er ikke noget lyd på, men der bliver forklaret, hvad det første, andet og tredje testament er på 20 sekunder. Det kan lade sig gøre. Elevatortalen er mulig. Og det er jo der, det foregår i virkeligheden, hvad du laver, og så skal man forklare det med det samme. Og kan man ikke det, så det er det vigtige, og det er noget, vi træner i ude i Brøndby. Keep it simple og forklare, hvad det er. Det er bare at tælle til tre. Det første, det andet og tredje testament. Hvor svært kan det være? Det er afvægt måske, det er jo tilstræbt, men det kan I jo se, det er jo tilstræbt at holde det lyst og enkelt, og holde det meget i stil med sådan som bøgerne ser ud, med den hvide farve, som dominerer, når det er på skrift. Vi skal lige prøve at gå over på den engelske, side, hvor der vi har, det skal jeg lige huske at nævne, vi er her fra Brøndby, der har vi jo uddelegeret alt arbejdet til alle yderne og fynboerne osv., som laver alle udstillingerne, men her i Brøndby, der tager vi Brøndbyhallen, det har vi lov tilbage. Og så har vi London-udstillingen, Mind, Body, Spirit, som er holdt 41 i år, er det 41 år i træk. Det er forløberen til Krop, Sind, Ånd-messerne i Danmark. Og der fortæller vi jo netop, at der var Ejner og mig over sidste år, Hellebæt og mig, og Chris og Pia har været over, og Thorsten har været over. Vi er forskellige, der hjælper hinanden med at køre de der udstillinger i London. Og der har vi lavet en lille studiegruppe, hvor vi mødes et par gange om året. Og de aldersgruppen derovre er mellem 18 og 25 år, alle sammen. Og der er cirka, der er 8 i gruppen. Det er en helt ny måde at gøre det på. Og fordelen ved at udstille i London, det er, at i London bor der vist nok efter sigende 278 nationer, eller nationaliteter. Og vi får med det samme, fordi vi har vidt, at vi kunne bare udstille i Australien, Sydamerika, USA, Canada. Og vi fik tonsvis af invitationer, hvis der er penge til det, og vi har tid til det. Og lyst til det, så kan vi udstille over hele verden. Det er simpelthen springbræt til at komme ud. Det er London. Det er der slet ikke tvivl om. Så det er meget let, hvis man har tiden og lysten og penge til at gøre det. Er der mere, vi skal sige? Yes. Nej, men det er altså, vi blev meget inspireret, både Jes og mig. Jeg havde nogle kurser over i Aarhus. Det virker lidt mærkeligt med mikrofon. Men jeg havde nogle kurser over i Aarhus, og der havde jeg lejlighed til at besøge dig og din kone tre gange. Og der fødtes idéerne faktisk, mens vi sad der og snakkede. Og hvad skal vi nu finde på at snakke om? Så kan vi gøre noget for det tredje testament, der hjælper Martinus. Der blev det simpelthen skabt hen over aftenbordet derovre. Og så er det egentlig, du har troet, at du har læst med samt det sammen. Og meget af, som Jes sagde, er i forvejen. Det er taget fra forskellige hjemmesider, også den der meget oversete side, der blev lavet for i 2007, der hedder Martinus On Tour, som er lavet på dansk, tysk og engelsk til Sindal-udstillingens begyndelse i Sindal i Nordjylland. Der er også taget mange, der var rigtig mange gode tekster lagt ind der også, blandt andet. Så tror jeg, at vi har fortalt, hvad vi skal sige.